teavad, et siia peab tulema sellisest. Vette peab minema selleks või? Hej og velkommen til. I dag bliver det lidt anderledes. I dag er det Niklas, der har en praktikant, der hedder Maria, til venstre. Og det bliver dem to, der kommer til at fodre. Og så er det mig og Niklas, der fortæller. Så jeg står lige her med ånden af lidt i nakken, mens vi fortæller. Jeg hedder Katrine, og er underviser og formidler i Just Resort. Og Niklas hernede, der er meget, meget populær ved pingvinerne lige nu, er dyrepasser Hackenskud. How many for English? Please raise your hand. Okay, we'll be doing the speaking Danish and in English. Welcome everyone, my name is Katrine and I'm a zookeeper here in Just Resort. And to your right hand side we have Niklas, he's a zookeeper. And on the left we have Maria, and she is right now... Hvad hedder det? Apprentice. Apprentice. She's a zookeeper apprentice here at the whole Beekeeping School. So we'll be doing it in Danish and in English. Niklas, kunne du ikke fortælle om, hvad det er? Otsi palju. Must kunstnik oled. Sa võlusid pingviini ära. Oho, sa õpetasid talle triki.